Lars, tillykke med debuten for HB Køge. Tak. Så bliver det et mod Vejle. Hvordan ser du kampen? Ude fra at se, så tror jeg, det er meget lige kamp. At de har nok de fleste chancer, men det virker som om, vi har det største. Og med lidt held, så tror jeg også, vi har vundet. Du har selv en rigtig stor chance midt i andet halvleg, da du kommer ind. Hvordan ser du den? Jeg vil sige, at jeg havde set den anden, men det havde godt været, at jeg lige kunne putte den ind til at starte med, men sådan er det jo. Så må jeg skrue næste gang. Hvordan er du faldet til i truppen, og føler du, at du er kommet godt i gang? Jeg føler, at det er en god truppe, og de er gode til at integrere nye spillere. Så jeg føler hurtigt, at jeg har lært at spille ordentligt sammen med dem. Ja. Så jeg er glad for at være. Okay. Hvor ligger HB Køen og sæsonen i flod? Forhåbentlig i toppen. Forhåbentlig kan vi spille mere om oprydning. Det er det, vi går og håber på og spiller om. Så det er det, vi håber. Tak for det, Lars. Tillykke med debuten. Tak.